Vi har sådan en bakke her, der er riller på, og den er af plastik. Så tager vi baconen, og vi lægger den sådan her. Laver 3 stykker bacon. Så tager vi et stykke køkkenrulle, lægger det, presser det ikke ned. Vi presser det ikke ned, fordi så klistrer det til. Man lægger det bare lige forsigtigt ovenpå. Så går man hen i sin mikro. 3 minutter og 10 sekunder. Nu er der cirka 32 sekunder tilbage. Og så skal jeg vise et andet lille tip. Det her, det er løbersteg. Hanegal løbersteg. Hvad er det, vi giver? 35 sekunder. Så har man både bacon og løbersteg. Det bliver meget spændende. Så kører det. Ja, så ser det lidt, ser ikke sådan topfedt ud, kan man sige, fordi papiret krøller så godt sammen. Men papiret har suget noget af fedtet. Og så ligger resten af fedtet nede i rillerne. Og hvis man tager et bacon op her, så skal vi have crunchy-testen. Det er varmt. Crunchy-testen. Hør. Smager rigtig godt. Køb løbersteg. Ja. Ja, så er vi nået til løbersteg. Så skal man lige have noget at tage det med. Vi har en lummer her. Læbekål.